I Falck Erhverv sætter vi fokus på virksomheders sikkerhedsbehov til gavn for både det enkelte firma og de ansatte. Falck tilbyder erhvervslivet en række nøgleløsninger inden for risikostyring, beredskab og arbejdsmiljø. Det kan være alarmeringsplaner, det kan være slukkere, det kan være kurser, det kunne være materiel til sikkerhed på arbejdspladsen. Og det kan være rådgivning inden for sikkerhed, inden for arbejdsmiljø. I samarbejde med vores rådgivere sørger vi altid for en nøje gennemgang af virksomhedens behov, lige fra opsætning af skilte til placering af for eksempel brandslukkere. Når vi har kontakt med den enkelte virksomhed, så gør vi vores yderste for at finde den rette løsning. Vi kalder det risikostyring. Det vil sige, at vi tager udgangspunkt i de forhold, der er på virksomheden, de risici, der er, og de muligheder, der er for at hjælpe virksomheden med en passende løsning. På mange virksomheder, som Falck servicerer, bliver brugen af hjertestartere og løbende kurser i førstehjælp hurtigt en integreret del af dagligdagen. Der er en stor interesse for, at vi i fællesskab driver det her. Og det er ikke sådan, at jeg på nogen måde skal ud aktivt og bede folk om at melde sig til. De kommer selv, fordi de gerne tager ansvar for deres kolleger. Det vi har fået, er, at vi har fået en hjertestarter herude. Vi har gode erfaringer med den, og folk har været meget interesserede. Men så havde vi så en, der faldt om op i vores kantine og fik hjertestop. Og ham fik vi livet op igen. Vi kan se, at det kan fungere. Det skaber meget mere tryghed i afdelingen og blandt kollegaerne. Det gør det. Det kan vi mærke. Vi får i Falck tilbagemeldinger på baggrund af det store antal hjertestarter, vi har ude på forskellige virksomheder. Og derved kan vi jo se, hvor stor en succes det er, og hvor mange personer, der egentlig har haft brug for vores hjertestarter. Og vi har utrolig mange succeshistorier, hvor personer er blevet genoplivet ved hjælp af hjertestarteren og den førstehjælp, der er ude. I Falck Erhverv sørger vi også løbende for at servicere det opsatte udstyr. Lige fra hjertestarter til virksomhedens brandslukkere. Og vi gør alt for at sikre os, at vores kunder altid er tilfredse. Vi har kun positivt at sige, Falck er bred, Falck kan alle facetter, og derfor så lægger vi også alle vores appelsiner i den turban, der hedder Falck. Falck Erhverv tager sig ikke kun af teknisk sikkerhedsudstyr, hjertestartere og risikostyring. Falck tilbyder også sin hjælp inden for arbejdsmiljø. Det vil altså inden for arbejdspladsvurderinger, kan vi støtte op på virksomheden. Det vil altså inden for andre arbejdsmiljøproblemstillinger, hvor vi kan være virksomheden behjælpelig med at finde den rette løsning. Det er også en del af Falck. Falck er en kompetent og troværdig partner for virksomheder, som efterspørger tryghed og sikkerhed i dagligdagen.